Hos Carsound Bilstereo på Skydebanevej ved Darumvej lever man fuldt op til det, der står på facaden. Ja, det er korrekt. Vi har de sidste 10 år specialiseret os inden for lyd og billede til bilen. Hvad så, når man skal afsted på ferieturen? Hvad har I så at byde på der? Jamen, vi har et lille udvalg af det, man kan få. Vi har nogle skærme med og uden navigation. Og så har vi også mulighed for, at man kan tage en påmonteret skærm og sætte på nakkestøtten, og eventuelt tage den med ind i campingvognen, hotellet eller hvor man skal hen. Det er til at se video på? Lige præcis, ja. Det er til at afspille DVD-filmen til børnene. Det er en alletiders barnepige. Er der kommet noget nyt på markedet? Ja, vi har fået en JVC-radio, som har en funktion, som alle de andre ikke har. Det er, at fronten den kan pilles af. Og det er der ingen, der har, og det er der heller ikke nogen, der kommer med andet end JVC. Og senere på året, der kommer den også med indbygget navigation. Hvordan ser det så ud med lyden? Som noget nyt, der har vi anerkendte radio hængt op på vores billigstand. Det vil sige, det er kvalitetsradioer op til 1000 kroner. Og lige nu der er den billigste, den koster lige knap 600 kroner. Er det ikke sådan noget, der modsvarer, hvad man kan købe ude i en radiobutik ude i byen eller i et supermarked? Nej, det er det ikke. Det er kvalitetsradio anerkendte mærker. Hvad er det så for et rum, I har herinde bagved? Jamen det er vores demonstrationsrum for den menige mand, hvor du har mulighed for via vores forstærkervæg at vælge, hvad for en forstærker du gerne vil høre, hvad for en sæt højtaler du gerne vil høre, hvad for en radio du gerne vil høre. Så sætter vi det op, det tager et kort sekund, og så kan du høre det anlæg, som du har valgt. Er der så nogle nyheder inden for radio? Ja, vi har fra Alpine, der har vi fået en IDX 100, som er en iPod-radio, og der har du mulighed for at styre din iPod 100% via radioen. Derudover så har vi fra MDS, der har vi fået en ny subwoofer, som er en slimline, som kan lægges ned under bagsædet eller under sæderne i bilen. Carsound oplyser i øvrigt, at der gives 20% rabat på nye varer og alt i butikken fra mandag den 9. til og med onsdag den 11. juni. Men har de alt i lyd og billede til bilen? Ja, vi har montering og har diverse adapterrammer, og det der ikke findes i vores butik, eller det som vi ikke lige har, det er noget vi kan skaffe. Jeg kan nævne, at vores nye katalog, det er lige at udkomme. Der er mere end 120 radioer i blandt andet, og det som ikke er i vores katalog, det kan man så finde på vores hjemmeside, som er carsound.dk. Men prøv lige at se her, vi har herinde, jeg skal lige vise dig noget. Det herinde, det er vores high-end rum, hvor vi har produkter fra 5.000 kroner op efter. Og der er der lidt stolt af at kunne fortælle, at jeg er den første i Skandinavien, der har solgt et højtalersæt til 60.000. Men er det lige i overkanten, så har vi selvfølgelig også til 20.